det er Marika. Ja, hej, det er Kai. Hej. Hej, jeg vil have Lotte hjemme. Ja. Må jeg snakke med hende? Ja. Hej. Hej. Det er Lotte. Ja, hej Lotte, det er Kai. Hej. Jeg vil bare høre, vi har stadig den der date i morgen, ikke også? Jeg tror ikke, at jeg lige har helt med. Vi havde en date i morgen, ikke også? Nej. Jo. Nej. Jo. Det har vi ikke. Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg er Kai. Fra Sixpence. Hvad var her? Fra Sixpence. Fra hvad? Vi mødtes på Sixpence. Nej, det har vi ikke gjort. Jo. Hvem er det? Tillykke med fødselsdagen. Hvem er det? Ja, det må du prøve at gætte. Henrik. Nej. Markus. Nej. Hvem er det så? Ja, det må du prøve at gætte, jo. Jeg ved ikke, hvem det er, hvis det ikke er Henrik eller Markus. Jamen, du må prøve at gætte, jo. Jamen, jeg ved ikke. Jamen, det er Kai. Jamen, jeg er blank. Jamen, så tillykke med fødselsdagen da. Tak. Og hvem er det? Er det Daniel? Nej, hvor er det dum. Men jeg tænkte, det kunne ikke være dig, Daniel. Jeg tænkte også på dig, men så tænkte jeg, Markus er jo ikke sammen med dig nu, vel? Vi chatter over Skype. Hvor Tænk. er du sjov. Ej, det er simpelthen usmart af dig, det der. Ej, hvor er du sød, Daniel. Tak. Ja. Bare, du skal glæde dig til Markus, han får optagelsen af det her. Ja, det skal du have det godt, min ven. Ja, i lige måde tillykke med fødselsdagen. Tak skal du have. Hej. Hej.